er den så lille? Det ligner en lille rotte. Ja, det skulle også da sådan en rotte. Så bider der lidt. Den lille rottefrue. Det er dig, skat. Knurrer du også? Nej, det kunne det der aldrig finde på. Nej, skat. Nej. Det. Everybody on to the smile. To the smile. Hvad siger du? Hvad så, Coco? Din lille skrabsak, du er der. Hvad laver du, sygt?